Solen har vi mennesker dyrket i alle tider. Den er selve grundlaget for vores eksistens. I alle energiformer kan man spore solens medvirken. Energi betyder aktivitet, og uden energi findes intet liv, ingen aktivitet. Næsten alt, vi foretager os, kræver energi. Jo højere materiel levestandard, desto mere energi. Energiresourcerne er ikke jævnt fordelt over hele verden. Nordsøolien modsvarer for eksempel bare omkring 1% af verdens totale olieressourcer. Den norske olieproduktion, som startede på Ekofiskfeltet allerede i 1971, har betydet overordentlig meget for landet. I og med, at olieproduktionen kom i gang, oversteg den norske energiproduktion landets eget behov allerede i midten af 70'erne. Og i oliens spor fulgte snart naturgassen. Allerede i 1977 eksporterede Norge gas både til Storbritannien og til det øvrige Vesteuropa. Norge hører til de industrilande, som har rigeligst tilgang til egne energikilder. Dette gælder foruden olie også træ, tørv, kul, naturgas og vandkraft. Og det er frem for alt vandkraften, som har dannet grundlag for Norges energiforsyning og industrialisering. Men takket være olien, har Norge hurtigt kunne blive store eksportører af energi. En eksport, som i 1985 udgjorde en fjerdedel af Norges totale eksport. I Sverige er forudsætningerne helt andre. Her findes ingen kendte olieressourcer, som man kan udnytte, og den importerede energi er efterhånden blevet en stor økonomisk belastning. Det svenske kernkraftprogram fra slutningen af 60'erne var tænkt som en langsigtet løsning af problemet, men blev snart udsat for en voldsom debat om risikoen med det radioaktive affald.
Ved en folkeafstemning i 1980 blev det besluttet, at kernekraftprogrammet skulle ændres fra de planlagte 13 anlæg til 12, og at hele aktiviteten skulle være afviklet i år 2010. Den forsen skal ligge næst længst ud. Retningslinjerne for energipolitikken for 1970'erne og 80'erne har det hensigt at mindske olieafhængigheden og skabe mulighed for overgang til et nyt energisystem. Et system, som i det omfang det er muligt, baseres på eksisterende og nye indenlandske energikilder med de mindst mulige miljømæssige ulemper. En hurtig formindskelse af olieafhængigheden kunne under disse forudsætninger bare ske ved, at man på alle områder begyndte at spare på energi. Nye, mere effektive systemer, kombineret med bedre isolering af husene, har givet resultater. En overgang til elopvarmning indebar både et formindsket olieforbrug og en forbedring af luftmiljøet. Helt nye teknologier prøves også. Det gælder vindkraften. Og varmepumper, som er på en eksplosiv fremmars i Sverige. Det allerstørste varmepumpeanlæg i Europa for havvand prøvekøres i øjeblikket uden for Stockholm. Det kommer snart til at være grundlag i et centralt fjernvarmesystem for tusindvis af familier. Men også mindre varmepumpeanlæg for flerfamiliehuse og for villaer bliver taget i brug i Sverige. Inden for industrien er det lykkedes at formindske energiforbruget ved at benytte mere effektive processer. Olieforbruget i industrien er formindsket med en tredjedel siden 1981. Dels ved overgang til andre energikilder, dels ved at spare på energien. Olieimporten er halveret, og afhængigheden af Mellemøstens olie er borte. Nu dominerer Nordsøolien. Elproduktionen er også blevet mere effektiv og billigere, end man havde regnet med, takket være udbygningen og moderniseringen af kernekraftværkerne. Hvert aggregat giver nu betydeligt mere end tidligere planlagt. Det samme gælder vandkraft, som man ud fra miljøhensyn ikke har villet udbygge yderligere, men som alligevel producerer mere elektricitet end tidligere. Et energispareprogram, som i 1980 forekom næsten umuligt at opfylde, har på nogle få år resulteret i, at det totale svenske energiforbrug er gået 10% ned. I Danmark er forholdene anderledes. Her findes ingen vandfald, intet kul eller tør. For at producere elektricitet må man importere de fleste af råstofferne. Det gælder olie, og det gælder kul. I Nordsøen har man imidlertid egne naturgas- og oliefund, som snart kommer til at forbedre forsyningen, specielt på opvarmningsområdet. På den anden side af sundet, tæt ved Danmark, ligger det svenske kernekraftværk Barsebäck. Danmark kommer ikke til at bygge kernekraftanlæg. Det har Folketinget besluttet i 1985.
Den danske energipolitik går også ud på at spare energi og satse på forskning samt udvikling af alternative energikilder. Man har forstået, at udvikle kulteknologien og effektive fjernvarmeanlæg er blevet taget i brug. Rundt om i landet kan man se vindmøllerne snurre med stadig større virkningsgrad. Den danske energiplan går længere end år 2000, men man regner med allerede ved år 1000-skiftet at have løst de mest akutte problemer angående energiforsyningen. Blandt andet netop takket være naturgassen. Man håber også i Danmark, at olieressourcerne omkring Grønland kan udnyttes. I Island findes store mængder af både geotermisk energi og vandkraft. Her springer energien ret ud af klippegrunden. Island hører til de vulkansk mest aktive lande i verden. Man kan finde næsten alle typer af vulkaner og vulkansk aktivitet. Geologisk er Island endnu et ungt land under udvikling. På Island borer man ikke efter olie, her borer man efter vand. Der findes varmt vand og damp i jordens indre i ufattelige mængder og med en kemisk sammensætning, som kan være nyttig for mange mennesker. Specielt dem med psoriasis. Men det varme vand og damp er frem for alt en enorm ressource, når det gælder opvarmning og elproduktion. Dette anlæg uden for Reykjavik forsyner mere end 12.000 mennesker med varme og el. Her findes mange vandsystemer. Ofte meget vandrige, takket være stor nedbør og mange store mængder smeltevand fra fjeld og jøkler. Her findes blandt andet Europas største vandfald, men hidtil er det bare nogle få procent af vandkraften, som er blevet udbygget med henblik på elproduktion. Energiforbruget inden for transportsektoren dækkes af dyrt importerede olieprodukter. Og fiskerflåden, som er stor, bruger meget olie. Også inden for fiskeædlingsindustrien bruges stadig en del olie. Fiskeriet er den allervigtigste eksportindustri, og prisstigningerne på olien i de seneste år er derfor blevet en belastning for den islandske økonomi. Målsætningen med energipolitikken er derfor på så mange områder som muligt at erstatte olien med egen energi. En kraftig udbygning af fjernvarme med geotermisk energi og vandkraft til elproduktion finder også sted. Men indtil videre har man bare udbygget en brøkdel af de potentielle ressourcer. Gennem forskning og udvikling af disse egne energikilder håber man at kunne erstatte brugen af olie inden for industrien.
Olieforbruget i fiskeflåden forsøger man også at mindske, blandt andet ved en bedre udformning af fisketrålerne, således at de bruger mindre energi. Man plejer at kalde Finland de tusind søers land. Men når det gælder vandkraft, dækker den bare cirka en tredjedel af elproduktionen. Det beror på, at landet er ganske tyndt befolket, har et koldt klima og en industri, der bruger meget energi. Sammenlagt har Finland derfor et større energiforbrug per indbygger end de fleste andre lande. To tredjedele af Finland er dækket af skov. Træindustrien og papirindustrien hører til de virkelig store forbrugere af energi. Finlands egne energiresourcer er begrænset til vandkraft, træ og tørv. Hvad angår produktionen af tørv, er Finland blandt de lande i verden, der er kommet længst. Tørveteknologien er blevet udviklet kraftigt i de seneste år, og man regner med, at produktionen kan fordobles i den nærmeste 10-årsperiode. Olien erstattes også mere og mere af stenkul. Det gælder først og fremmest i produktion af elkraft og fjernvarme. Finland er kommet langt, når det gælder fjernvarmeteknik baseret på kombineret el- og varmeproduktion. De fleste af kullene importeres fra Polen og Sovjetunionen. Der produceres energi fra kullene til opvarmning af en tredjedel af boligerne i Finland. Kernekraften blev taget i brug i Finland i slutningen af 1970'erne, og de fire kernekraftværker, som hidtil er anlagt, dækker i dag 40% af elforbruget. Naturgas fra Sovjetunionen bidrager også til energiforsyningen i Finland. Hundredvis af kilometer rør er blevet sammensvejset for at konstruere de nødvendige ledninger. Takket være langsigtede handelsaftaler med Sovjetunionen, er det lykkedes at skabe en sikker forsyning af kul og gas, og også af olie på rimelige vilkår. I den finske energipolitik satser man på at spare energi og på energiforskning og udvikling af alternative egne energikilder. Opretholdelsen og udvikling af et velfærdssamfund i Finland forudsætter som overalt i verden tilgang af energi. Blandt de nordiske lande er det bare Norge, som producerer mere energi, end man bruger. Man kan også glæde sig over enorme eksportindtægter, frem for alt fra olieproduktionen. Men trods forskellene er det også meget, som forener de nordiske lande. Ja, hejsan, Altonen i Imatra Voima, Finland her. Ja, hejsan. Du, vi tappade just et aggregat i Lovisa. Ja, jeg såg det. Frekvensen sjönk her. Och vi skulle behöva köpa ungefär 200 megawatt redan nu från klockan 11 här. Fælles traditioner. Fællesskab i mange sammenhænge har udviklet et samarbejde på mange forskellige niveauer. Når det gælder elkraften, har man netop forstået at udnytte de forskellige forudsætninger ved etableringen af et samarbejde kaldet Nordel. Med en enkelt telefonsamtale kan man på et øjeblik købe energi af hinanden til en værdi af flere hundredtusinde kroner. Med hele Nordel-systemet som fælles reserve, kan alle elværker køres mest hensigtsmæssige, og der kan derved spares flere hundrede millioner kroner årligt. Angående naturgassen er der nu truffet en omfattende aftale om transport og levering af naturgas fra Danmark til Sverige.
Aftalen indebærer, at der i det danske ledningsnet transporteres naturgas til Sverige. Kulteknikken, som allerede anvendes i stor skala i de danske og finske energisystemer, benyttes nu også mere og mere i Sverige. Fremtidige koltransporter vil formodentlig ske med store skibe, som kræver dybe havne og veludbyggede modtagelsesanlæg. Et nordisk samarbejde kunne også være aktuelt i denne sammenhæng. Ved at udveksle erfaringer ved planlægning, bygning, drift og vedligeholdelse af anlæg og systemer på energiområdet, kan man som regel opnå store fordele. Når det gælder tørv, er Finland ledende i Norden. Introduktionen af tørv som brændsel planlægges også i andre nordiske lande, og man kan her drage nytte af de finske erfaringer. Når det gælder vindkraften, er man kommet længst i Danmark, hvor vindmøllerne ikke bare bruges på forsøgsstationerne, men findes overalt i landet. Avanceret forskning og udvikling af nye energikilder og metoder kan på mange områder ske ved nordisk samarbejde. Det sparer tid og penge, og man undgår at gentage fejltagelserne. Næsten alt, hvad vi foretager os, kræver som sagt energi. Målene for energipolitikken i de nordiske lande er stort set de samme. Det vil sige, at velfærdsudviklingen skal fortsætte, og at de nordiske lande også internationalt bør være blandt de ledende, når det gælder viden om energi. Et udbygget nordisk samarbejde er derfor den bedste garanti for, at det skal lykkes.